Randers Regnskovs domer reflekterede det klare sollys, og attraktionens medarbejdere stillede selv op blandt de 36 tilmeldte hold til beachvolley-turneringen, da der pinselørdag blev afholdt stor strandfest på Justesens plæne i Randers. Og holdene udviste stor kreativitet. Der var de blåklædte, de grønhovede, der var basskørter, hold med velklædt holdledelse, og så var der gutterne fra Randers Thunder, der jo nok må siges at være på udebane. Selvom der var højt humør og glade mennesker overalt, så var årsagen til arrangementet alvorlig nok, nemlig at hjælpe børn og unge i Uganda via Randers status som UNICEF-by. Det er to unge, nemlig Christian Kovlund Bak og Rasmus Kvist Pedersen, der står bag arrangementet, og Christian Bak var lettet og glad for, at arrangementet forløb planmæssigt og var så velbesøgt. Det er en fantastisk følelse, fordi det har jo virkelig taget lang tid undervejs. Vi besluttede i januar måned, at vi ville prøve at lave noget en gang i juni, og nu er det endelig lykkedes jo. Og der så er så mange mennesker her i dag, og virksomheder bakker op, og sponsorer, det er jo fantastisk. Og det har været et større arbejde, end han forventede. I starten tænkte vi bare, at vi skal spille beachvolley, og der skal være lidt musik og lidt strandbar, men hvad det rent faktisk kræver at stable så arrangement på benene, det er helt vildt. Og der er det godt, man har haft to gode mentorer i Ole Søndergaard og Leif Bressum. Uden dem så, og Randers Kommune for den sags skyld, så er det ikke kunne lade sig gøre. Der var lagt op til en familiedag i det grønne, for uden beachvolley-turneringen var der mulighed for at prøve waterballs og begå sig som gladiator, og en strandbar sørgede for drikkevarer og tulipstillet med en pølsevogn. Et af de deltagende hold var skorstensfejere, der i dagens anledning havde valgt en anden farve end den, de arbejder i. Jeg synes, det er et rigtig godt arrangement. Det er jo kanon med sådan godt vejr og godt initiativ for hele Randers. Og om grunden til, at de tilmeldte sig turneringen, siger han. Vi kendte så mange, der skulle afsted, og dem, der arrangerede det, kender vi også en del. Så de har jo presset lidt på, og det synes jeg, det var godt initiativ for det hele. Under arrangementet dukkede nogle af spillerne fra håndboldlandsholdet op. De var i byen, fordi de dagen efter skulle spille landskamp i Randers. Det har vi da sagt ja til, fordi det er et hyggeligt arrangement, der er gang i. Og så passede det lige ind i programmet, at vi skulle ned og se, hvad der sker i Randers. Og Katrine Fruelund var glad for at kunne bakke op om initiativet. Det er selvfølgelig også vigtigt, at vi også lige kommer ned og siger hej. Og det er jo et rigtig godt formål, så alt det, der kan hjælpes, skal hjælpes. Så jeg synes, det er altid. En af de gavede arrangementsholdere i Randers, Leif Bressum, havde stillet strandbaren til rådighed, og han havde kun ros til overs for arrangørerne. Nu vil jeg også sige, at de to unge mennesker, det er jo nogen, der... nu har vi jo været med på sidelinjen mig i dag, men det er dejligt at møde to unge mennesker, der brænder for det, og som også har styr på det. Og så er de søde og flinke og rare, så det er dejligt. UNICEF-folkene havde travlt på dagen, der blev samlet ind. Fortalt om UNICEFs arbejde, og de sørgede også for at holde området rent. Alle indtægter fra dagen går ubeskåret til UNICEFs arbejde, og det var netop ønsket om at hjælpe børn og unge i Uganda, der var startskuddet. Så jeg er jo, kan man sige, blevet udnævnt som ungeambassadør for kommunen, og i den forbindelse så vil jeg selvfølgelig tænke på, jamen, hvad kan vi lave af arrangementer for de unge, så de også kan give penge til de unge i Uganda. Og der kører man jo tit forbi Justensens plæne, hvor den er helt tom osv. Men så laver kommunen de her beachvolleybaner en gang sidste år, og så tænker jeg, hvorfor ikke prøve at se, om jeg kan lave en UNICEF-arrangement ud af det. Så hele tanken har været og lave penge til UNICEF på det her. Så det er også derfor, at alt sammen går ubeskåret, og der er ikke nogen, der kommer til at tjene penge på arrangementet. Christian Bak og Rasmus Pedersen har dannet ungdomsforeningen Millennium 8, hvis formål er at arrangere musik- og sportsbegivenheder. Og selvom Randers næste år ikke længere er UNICEF-by, så vil Christian Bak ikke afvise, at der stables et nyt arrangement på benene. Altså, det kunne selvfølgelig være fedt igen at følge op på, og så lave noget for UNICEF igen næste år, men er der andre, der også har brug for måske en skilling til deres foreningsarbejde, så er det også noget, vi vil arbejde på. Og vi har jo netop oprettet en forening i den her forbindelse, som netop vil lave sports- og musikarrangementer til fordel for nogen, som har brug for hjælp, kan man sige.